I go for it. Hovedet væk fra stedet. Go. Thank you.
Det plejer at lægge dårligt ud, jo. Hvad er det her for noget? Det bliver koldt på fingrene, det her. Ja. Det er alligevel 0,3 hurtigere. Hvor meget? Jeg synes, min runde var meget god. Ja, du har sat det for meget. Jeg prøver at køre meget stille. Jeg har kørt meget stille. Ja, okay.